flygtninge. De klynker rigtig meget. Hvad med os selv? Vi har da også vores egne problemer. Hvorfor kan de ikke bare blive der, hvor de er? Hvorfor skal de hen til os? Hvorfor er de vores problem? Det, der kunne være problemer med flygtningen, var, at hvis der allerede var for mange i landet, så er der måske ikke plads til dem. Jeg forstår ikke helt, hvad de vil i Danmark, fordi jeg føler ikke rigtig, der er plads til dem. Hvorfor kan de ikke bare blive der, hvor de er? Hvorfor skal de hen til os? De kan ikke bare komme til vores Hvorfor land er de vores og tro, at problem? de er det. De er jo ikke herfra. Det er vi. De er Jeg synes, det er ubehageligt at være på Kokkedal Station på grund af flygtninge. Ja, det har de gør mig i dårlig humør. Hvorfor rejser de ikke bare muslimer? Det er tættere på Jeg deres synes, det er land. ubehageligt at være Jeg bliver rolig, når jeg ser store stykke Flygtninge, de skal blive der, hvor de kommer fra, og de skal De ikke er komme herop og tage vores opvokset andre og har arbejde. levet i et samfund, som De skal slet tage ikke tilbage ligner til vores. der, hvor Komme de til kommer vores land fra. og Kokkedal Station på grund af Jeg flygtninge. kan ikke lide tanken om mennesker, der ikke hører til i vores Hvorfor land. rejser de ikke bare som muslimer? Mega irriterende. Jeg bliver rolig, når jeg ser Og store de stykke er også indvandrere, Hvorfor kan de der ikke bare blive der, hvor de Så er? hvorfor rejser de Hvorfor skal de ikke hen til os? Hvorfor er de vores problem?